Og lad os gå videre til det psykologiske, fordi så har vi tilknytningsmønstrene her. Så hvis rigtig mange mænd har et undvigende tilknytningsmønster, og rigtig mange kvinder har et ængstligt, den forklaring, jeg har ikke sådan rigtig kunne komme frem til noget litteratur eller noget forskning, der entydigt viser, hvorfor mænd har et undvigende. Den bedste tese, som jeg ligesom er kommet frem til, og som jeg ser i arbejde med mine klienter, både kvinder og mænd, det er, at mænd har et undvigende tilknytningsmønster, fordi de er født af en kvinde. Drengebørn har et behov for at løsrive sig fra den her feminine. Altså de har været opslugt af, de har boet inde i kvinden, de har fået mad af kvinden, og det er kvinden, der ligesom har varetaget opdragelsen osv. Og han har brug for at komme fri. Det har vi jo ikke som pigebørn. Altså vi kan godt forestille sådan en eller anden form for symbiose med mor, medmindre den er helt usund. Men mænd har sådan et behov for at komme fri, altså mærke sig selv. De taler rigtig meget om frihed og plads og så videre. Det gør vi ikke i samme grad som kvinder, specielt ikke hvis vi ikke har et undvigende tilknytningsmønster. Så rigtig mange mænd har et undvigende tilknytningsmønster, og specielt hvis du har et enkelt tilknytningsmønster, så er det de undvigende, du møder. Altså et parforhold kan aldrig fungere, hvis der er en undvigende og en undvigende. Der er ikke nogen lim, der er ikke nogen til at tage den her kontakt. Så en af de grunde til, at han også undviger, det er hans følelse af utilstrækkelighed. Rigtig mange mænd bærer på en grundlæggende følelse af utilstrækkelighed. Og de er meget sensitive over det. Så hvis I kommer med forslag, gode råd, eller eller løsninger, så vil han instinktivt mærke, at han ikke er helten. Men at der åbenbart er en anden, der skal sørge for ham. Og det vækker en skam i ham.